Jeg er jordmoder Johanna, og nu er jeg klar til en ny fødsel, og hvert liv skal fejres. Her der ligger en fødende mor, så jeg må hellere komme i gang. Først skal vi lige synge. Du er ved at føde et barn, ja. Du er ved at føde en dreng, eller en pige, eller begge ting, eller er den halvt af hver. Jamen, så skal vi lige klar. Ja, det er lige ved at være. Det blev en bamse. Tillykke. Han må ligne faren. Kom her og se ham. Det blev en bamse. Den ligner faren. Og husk lige meget, om det er en bamse eller en menneske. Kun en dreng. Kan du ikke se din dreng? Det er en lille bamse. Ja, hvad skal han så hedde? Han skal hedde Jens. Og Jens er blevet født, og han er en bamse. Jordmoder Johanna. Så Jens, ud at drikke. Stive. Ej, din frække. Nå, skal vi have en kæde færre?